Hej, jeg hedder Ole, og vi skal arbejde med løbeteknik i dag. Og vi skal tænke på, at løb det er en færdighed, som kan læres og forfines gennem tekniktræning. Og den første øvelse, vi skal arbejde med, det er egentlig vores udgangsposition for det gode løb. Når vi løber, så er det vigtigt at vide, at vi skal altid have vores kropsvægt på den forreste del af foden. Det er ikke noget med at have vægten på hælene, det skal vi helst undgå, men vi skal lære, at alt løb foregår fra den forreste del af foden med kropsvægten placeret der. Udover at vi har vægten på den forreste del af foden, så skal vi have en lille bøjning i knæleddet, for på den måde kan vi ligesom bruge vores muskler og sener som en fjeder til at generere noget fremdrift. Den løftede fod skal være i en position, hvor den er lige under hoften. Og hvor højt foden er løftet afhænger af, hvor hurtigt vi løber. Men det vigtigste det er, at vi har foden lige under hoften. Så 3 ting, vi skal huske på, det er, at vi skal have vægten på den forreste del af foden. Vi skal have en lille bøjning i knæleddet, og så skal vi have den løftede fod placeret lige under hoften.